Det her er tredje og sidste video i vores lille ekstra grammatik, og den kommer til at handle om ord, der på forskellig vis bare er tricky og problematiske og årsag til misforståelser. Eftersom det er sådan et rimelig vidt begreb, så findes der ikke noget om det i fejlstøvsuren, men derimod så er det baseret på online research. Først vil videoen kort fortælle, hvorfor det er, at de her ord de er tricky, og hvorfor vi skal kende dem. Dernæst, hvordan vi så kan kende dem fra hinanden. Hvordan undgår vi de her misforståelser, som ofte kan ske. Og det gør man oftest ved at finde ud af, hvad de her ord de reelt set betyder, og hvordan de reelt set bruges. Til sidst vil der kort være fokus på, hvilke typiske fejl man så kan lave, og hvordan de rettes. Først, hvad vil det sige, at de her ord er tricky? Det er, som nævnt, det her med misforståelser. Den her video vil tage fat i tre forskellige slags tricky ord. Først den type, der hedder homofoner. Og det er ord, der meget generelt lyder ens eller ligner hinanden, men udtales forskelligt og har forskellige betydninger. Dernæst vil videoen tage fat i nogle såkaldte snydepar, altså når det samme ord kan bruges på dansk, men der findes to med forskellig betydning på engelsk. Og til sidst forskellen på transitive og intransitive verber. Fordi der er nemlig nogle verber, udsagnsord, der kræver bestemte sætningsled på engelsk, selvom de ikke gør på dansk. Og hvorfor er det så lige, at vi fokuserer på det her? For det første, fordi hvis man undgår de her misforståelser, så bliver ens kommunikation både klarere og mere korrekt. Og dernæst kan der til eksamen være de her åndssvage fælder i delprøve 1, grammatikken, hvor de prøver at lokke jer til at begå de her misforståelser. Først homofoner. Det er ord, der ligner hinanden, men staves forskelligt. Ord, der ligner hinanden, men har forskellig betydning. Ord, der ligner hinanden, men udtales forskelligt. For eksempel witch og witch. W-I-T-C-H og W-H-I-C-H. Enten heks, she was dressed as a witch for Halloween, eller som der, this car, which is very beautiful, is the one I want. Der bliver ens kommunikation naturligvis klarere, hvis man undgår den her misforståelse mellem de to. Problemet med homofoner er, at der er mange af dem. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre at give en komplet liste her. Dog så kan mere udførlige lister findes ved ganske enkelt at søge på homophones in English på Google. Nogle af dem kan man se her. Så var der de her snydepar, og der skal vi i hvert fald have styr på to af dem, og vi bliver nok nødt til at prøve at se, om vi kan huske dem udenad. Det der er forskellen, det er retningen, så at sige. Hvad vil det sige? For eksempel, det danske ord låne bruger man på engelsk borrow, hvis man låner af nogen, og lend, hvis man låner ud til nogen. Så der er altså forskel på retningen af lånet, så at sige. Can I borrow your car? I forhold til I can lend you my car. Ligesådan med lære. Hvis man tager viden til sig, altså indlærer, så at sige, så bruges learn. I need to learn what adjectives are. Men hvis man giver viden fra sig, altså modsat retning, så at sige, undervis, så bruges teach. I can teach you about adjectives. Og det er altså låne og lære. Hvis vi kan de her snydepar, hvor der er et ord på dansk, men to forskellige på engelsk, alt efter retningen, så kan de to udenad, så er vi klædt godt på. Til sidst, forskellen på transitive og intransitive verber. Et transitivt verbum skal tage et objekt. For eksempel, would you show me your holiday photos? Der skal altså være nogen, man viser til.
hvor et intransitivt verbum ikke nødvendigvis skal tage et objekt. Nogen kan, men det er på ingen måde et krav. For eksempel, the baby was crying. Der er jo ikke nogen, man græder til, så at sige. De mest almindelige transitive, intransitive, og dem, som man oftest vil blive testet i, og som man oftest laver fejl med, det er dem, der ligner hinanden. For eksempel, rise og raise. The soldiers rise at 4 o'clock every morning. At my school, we raise the flag every morning. Så det vil sige, raise skal have et objekt. Og lige sådan, lie og lay. Lay skal have et objekt. Og lige sådan, sit og sat. Sat skal have et objekt. Hvis vi kan huske de her tre, rise, raise, lie, lay, sit, sat, så er vi rimelig godt klædt på. Og desuden så er der så to tell. Tell har ikke rigtig noget, nogen modsætning, kan man sige. Men tell skal altid have et objekt. Can I tell you a secret? Så det vil sige, hvad er de typiske fejl? De typiske fejl er, når man hopper på de her misforståelser. Det kunne være med homofonerne to, to og to. Det kunne også være, at man droppede objektet sammen med tell, for eksempel. Der er alternativet så at bruge say, kan man sige, fordi der behøver man ikke et objekt. Problemet er, og det er derfor de her fejl lige opstår oftest, der er ikke nogen hint- eller huskeregler. Man må bare prøve at danne sig et overblik over, hvad er de her homofoner for noget. Kan jeg huske de her vigtigste transitive og intransitive verber? Har jeg styr på de her snydepar med låne og lære? Men som nævnt, så kan der findes meget detaljerede lister over homofoner på nettet. Og så skal man jo naturligvis altid huske, at alle de her tricky ord, deres betydning kan jo, og deres stavning og alle de her ting, kan altid skelnes fra hinanden ved at bruge ordbogen.